Jeg har lige mit halve år af frihed i vores egen lille verden her for Ollerup. Og det er så fedt, for der er så meget kærlighed og sjov og ballade og masser af gymnastik. Det er det bedste tid i mit liv lige nu, føler jeg. Stemningen er helt fantastisk her. Alle er bare søde og åbne, og jeg elsker gymnastik. Men man er så glad. Man står sammen om alting, og jeg føler, at jeg får masser af danse højskolefølelsen. Sydfyn, det er et rigtig godt sted, hvis man godt kan lide gymnastik. Jeg er bare blevet en meget mere åben person og fået en masse gode venner, som har også påvirket mig personligt. Det fedeste sted at være. Vi har det fantastisk. Der er vi virkelig. Krop og bevægelsen, det er lige med frihed. Fed følelse, når man udvikler sig. Fællesskabet, det er fantastisk.